mit professionelle kendskab til dig er jo, at vi startede sammen i 2011. Og der var du ung og uhåndterbar. Mm-hmm. Og fuld af spræl og sgu alt muligt. Så synes jeg løbende, jeg har fået rettet dig ind. Ja. Men alligevel skal man ikke rette dig helt ind. Fordi jeg kan godt lide det der sprælske der. Men fra det sprælske har du også brugt på gennem årene at blive mere og mere professionel. Wir haben ein bisschen zu tun heute. So, Lisa will gerne meine Körper so merken, wie fühlt sich die Gewebe an, Muskeln und so weiter. Wir haben jetzt 2 Tage in Folge trainiert. Bin ich müde und so weiter und abhängig was sie sagt, gehen wir rein und trainieren. Sie hat natürlich einen Plan, aber wir fangen immer an auf Bank. Men så skal vi jo ikke på nogen måde begynde at lave om i det. Har du set det for dig? Nej, det skal vi ikke. Skal jeg gemme dig i tingene? Nej, så er det klart. Den der. 3, 4. Så er det der pres. 2, 3, 4. Sådan. Pres, pres, pres. 2 mere. Så bliver du der. Kommer lidt mere på tå på den bagerste. Så løfter du højre arm op, og så kigger du efter armen. Kom. Og kig efter. Sådan der. Yes. Du kan gerne sprede benene lidt mere ud i den her. Lidt mere spredt på. Det skal virkelig være svært at holde den over på venstre. Kom ind, kom ind, kom ind, kom ind. Aggressivt, aggressivt. Det skal være irriterende. Kom nu. Tryk, tryk, tryk med den her. Bliv ved, bliv ved, bliv ved. Du er halvvejs. Skal det brænde nu? Kom, bliv ved. Giv den bare gas. Fuld skrald, kom. Tryk, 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 tryk. 5 sekunder mere. 4. 3, det er det godt. Holder den på 2. Holder den på 1, og så går du langsomt ned. Så lægger du den albu der ned. Kom. Det kan du. Hvordan siger. Hvor holder du det der, du med? Så tager du. Så når folk kigger på dig, så skal de bare huske alle de dunk, du har fået oven i hovedet. Fra at du egentlig havde sådan en kurve her opadgående, fik du 1 slag, 2 slag, så kom du op igen, og så fik du skader 1 slag, 2 slag, 3 slag. Og så hævede du dig sataneme op en gang til, og den her gang, der var det jo, hvis du spørger mig, på øverste hylde. Stille og roligt. Det handler om her. Stille og roligt. Fokus. Når man får hurtigt op, når den står her, så går det galt. Yes, og så træk. Hiv, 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 hiv. Og så ud igen. Stræk. Og ned, ja. Sådan. Ja, præcis. Og så ud igen. Og så ned. Så pas på, at du ikke hjælper med det andet ben. Ikke? Det er helt frit. Ingen snyd. Ud. Løft. Du må ikke skyde fra med det andet ben. Okay. Løft. Træk. Kom så. Kom nu, Mortensen. Ja. 2 mere. Op. Op. Og hiv. Godt, Kasper. Op og i stræk. Kom så. Roligt. Og så hiver du det opad. Opad. Op. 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 Stræk det. Ja. Og så frem igen. Kom så. Det er fucking svært. Gør du? Jamen, du har jo altid haft det i dig. Den der sådan hien efter det optimale og det næste niveau. Ja, det har du altid haft. Det havde du også i 2011. Det var bare ikke rigtig drevet frem i dig endnu, synes jeg. Og der tror jeg, at det der med, at du har mødt så meget modstand også på din vej. Fordi hvis der er nogen, der har mødt modstand, så er det dig. Jeg tror, mange mennesker har tænkt, at du har en guldske i røven, men det har du ikke haft. Du har med arbejdet hårdt for det. Og der er der rigtig mange atleter, som giver op på den rejse. Altså fordi der kommer modstand på modstand på modstand. Så på et eller andet tidspunkt, så ligger folk sig fladt ned, og så stopper de med at være dedikeret, eller stopper med at være hien efter det præcise og det næste niveau. Der er du aldrig stoppet. Og når man ikke stopper i den proces, så bliver man bare bedre og bedre og bedre. Das geht nur Treffen einer spezifischen Muskelgruppe in die Innenseite auf linke Bein. Eller? Ja. Det handler om at ramme den der venstre. Ja. Skal jeg starte på højre? Ja. Okay. Oh my god. Det er værre.
Ja, men det går da okay. Eller når du siger, oh my god, er det så dårligere, eller er det dårligt? Ja, men det er fordi, når det er svært for dig, men det er også ligesom om, at du styrer ikke knæet helt. Så næsten have sådan en mellemting. Immer noch nicht zufrieden. Men seriøst, det er jo ikke for sjov. Jetzt kommt noch eine kleine Ball. Diese Größe habe ich niemals gehabt. Jeg har aldrig haft den her størrelse. Nej, det er rigtigt. Kom så. Kom nu. Jeg tror, det her det er den her, der skal til. Das ist das Cowboy-Trick Nummer 1. Jeg tror, det er. Nu ser vi. Jeg kan se, den er god. Jeg håber det. Jeg skal lige stabilisere knæet lidt mere, og så får jeg det, jeg gerne vil have. Okay. Det er bedre. 2. Kom så. 3. Godt, det der. 4, der har vi den sgu. Og så kom 4. Det var det, jeg sagde. Den var perfekt. Det er perfekt. Du kan se, når jeg sender, når du får videoen. Ja, det er det. Det var perfekt. Ja. Den anden for nem, det er godt. Ikke mere vægt på, så bliver du for tung. Det var godt med den grønne. Skal jeg op? Ja. Kigger du lige på dig selv, så du er helt lige med knæ og fod, Kasper. Vægten tilbage i din hæl, og vægten ned i gulvet. Vægten tilbage i din højre hæl. Vægten skal ned i gulvet, min ven. Tak. Sådan der. En mere. Oppause. Godt. Går meget hurtigt, Alexander. Jamen det er jo, som jeg siger, jeg tror, den modstand har gjort. Du har altid gerne vil have den disciplin, men jeg tror, den modstand, du har mødt, har gjort, at du har været nødt til at søge endnu mere og dybere ind i dig selv og ind i den disciplin. For nogle gange så er du stået alene på kanten, helt derude, hvor jeg ikke tror, der er ret mange, der kommer ud. Og hvis man står derude, så enten så falder man ud over afgrunden, eller også så får man hævet sig selv op, og hvis man hiver sig selv op, så kræver det altså en sindssyg disciplin. Og det er ikke bare et træningslokale, det er også som det menneske, du er, Kasper. Altså, det er jo ikke bare det at træne. Man taler meget om, at du kan træne, men du er jo også et fantastisk menneske, fordi du er sat sammen med så mange gode ting. So, jetzt sind wir zurück in Hamburg. Wir sind Location Barclays Arena, Q Beyond Arena. Wir haben heute Freitag und gestern sind die Mannschaft nach Fuerteventura geflogen, ohne mich, weil ich immer noch brauche ein paar Wochen mit Reha zu machen und ja, da wurde das entschieden, dass ich sollte eher hier meine Zeit verbringen. So, heute haben wir zweite Krafteinheit. Heute Morgen war Oberkörper, Bauch, Fahrrad und jetzt heißt es viel Beine. So, 26. Juli. Wir sitzen im Eisbad. Uhr sagt, was sagt Uhr? Sagt 22:12. So, die Ärzte oder alle hat gesagt, ich musste zu Hause bleiben. Und ja, darum sitze ich fast um 10:30 abends und habe meine Krafttraining gemacht. Ja, das ist der Status. Und dann machen wir eine Kontrolle-MRT irgendwann und hoffentlich zeigen die Bilder, dass es gut ist und dann kann ich den grünen Licht kriegen und dann kann ich loslegen mit der Mannschaft. Wann, weiß ich noch nicht, aber Ziel ist natürlich Göppingen, das erste Spiel am 6. September in Bundesliga, das wäre natürlich schön. Guten Morgen, Hamburg Flughafen, Sonntag 18.08.
Ich bin auf dem Weg nach Süden. In der Nähe von Frankfurt liegt eine kleine Stadt, heißt Schwetzingen, wo Annika Trautmann arbeitet als Fußspezialist. Und ich bin in der Suche für Einlage, was für meinen Fuß passt. In den Bereich optimieren wir auch. Ja, heute hat sehr viel Spaß gemacht mit Annika. Es war sehr interessant für mich, Annika kennenzulernen. Das war ein Erlebnis, will ich sagen, weil den Technik, sie benutzt und den Handwerk, das sie da reinbesetzt, ist unfassbar. Ja, ich freue mich wirklich auf diese neue Einlage und ich hoffe natürlich, dass die mich gut helfen können und dann schauen wir weiter. Ich habe grüne Licht bekommen von Arzt. Am Montag in 2 Tagen geht's los mit Mannschaftstraining. Echt geile Gefühl. Ich freue mich wieder mit den Jungs zu trainieren. Ich habe die sehr vermisst. Erste Mannschaftstraining wieder mit den Jungs, hat Spaß gehabt. Körper hat sich gut angefühlt, Timing ist immer noch da und ja, war ein gutes Gefühl und wie gesagt, morgen geht es weiter. Jetzt kommt Angewöhnung auf die Plätze, aber ja, das macht riesig Spaß und das ist eigentlich, warum ich so hart trainiert habe, den ganzen Sommer. Jetzt haben wir ja, knapp 2 Wochen bis erstes Spiel in Göppingen und ja, bis jetzt hat alles gut geklappt, wie im Plan. Und wie gesagt, morgen geht es weiter mit Arbeiten. Für ihn schon ein historischer Moment unter Umständen. Kasper Mortensen kurz vor seinem 1000. Bundesliga-Tor.